Nu vil I høre lidt om mad. Prøv at huske, hvad maden kaldes på dansk. Brød. Her ser vi brød. De fleste elsker brød. Brød er brunt. Brød er blødt. Brød skal have smør på, og brød skal have pålæg på. Man kan skære brød i tynde skiver med en brødkniv. Brød, brød, brød. Her ser vi kød. Kød. Svinekød, oksekød, hestekød. Man kan stege kød, marinere kød, skære kød og spise kød. Kød, kød, kød. Mælk. Mumumælk. Mælken kommer fra køerne. Mælk skal være kold. Mælk er hvid. Man kan lave kakaomælk. Man kan købe sødmælk, letmælk, skummetmælk, syrende mælk, kakaomælk. Man kan drikke mælk. Mælk, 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 mumumælk. Et æble. Et rødt æble. Nam, jeg elsker æbler. Og saften fra æbler. Æble er frugt. Æble vokser på æbletræer. Æble, æble, æble. Jordbær. Jeg elsker også jordbær. Jordbær vokser tæt på jorden. Jordbær er søde. Jordbær er sure. Jordbær grød. Jordbær sylte. Jordbær, jordbær, jordbær. Appelsiner. Appelsiner er orange. Appelsiner er store. Appelsiner er runde. Appelsiner smager godt. Appelsinjuice. Appelsinmarmelade. Appelsin, appelsin, appelsin. Ost. Ost er god for tænderne. Og ost er god for knoglerne. Ost på brød. Ostemad. En sandwich med ost. Ost på pizza. Revet ost. Ost, ost, ost. Salat. Salat er grønt. Salat er sundt. Salat findes i mange slags. Salat med mad. Kartoffelsalat. Kaniner spiser salat. Salat, salat, salat.